Jeg er blevet snydt og bedraget. Man har anset mig for en lille lus. Og hvad er deres navn? Egon Olsen. I dronningens navn, de er arresteret. Dag, Egon. Godt at se dig. Meget hyggeligt. Det er Yvonne, du ved. Hvad er det med Yvonne? Det er sgu det. Hun har fået arbejde. Copenhagen Call Girls. Nå, herr Larsen. Min hustru skal ikke udsættes for liderlige bukke. 2 kroner og 13 øre. Der er ikke noget at gøre mere. Der er ingen penge at hente nogen steder. Jeg har en plan. Det bliver vores sidste kup, og når det er fuldbragt, så skal vi leve lykkeligt til vores dages ende. Hold da op. Hold da bare helt op. Vi er rige. Vi betaler ikke skat. Vi er lykkelige. Sol og palmer og kællinger. Hvis vi bare passer godt på, så kan vi blive ved med at have det sådan til vores dages ende. Egon, for fanden! Jeg kan godt bruge nogle skillinger. Nu igen. Hvad er det nu rodet dig ind i? Jeg må godt for Yvonne. Pengene er vores. Det lykkedes. Nu må vi ikke sætte det hele over styr. Jeg tror, at folk vil sige, hvis I pludselig begynder at tænke. Jeg tror, at politiet vil sige. Og det allermest nødvendige er, at vi ikke bliver opdaget. Nu kommer politiet. Vi må ikke give op nu. Verden ligger på vores fødder. Vi kan købe det hele. Jeg vil ikke tilbage. Aldrig mere.